Jeg kommer. Der nu. Kom med. Nu. 4. Hej dreng. 4 der. Tjek bagfra. Tjek bagfra, dreng. Okay. Er de med os dernede? Hallo, vi har nogle bagfra. Hvad holder du på? 4? Okay, dernede, kom her, hernede. Ja! Jamen, vi har nogen, der kommer bagfra. Hvor er du henne? 4. Tjek den vej. Vi holder lige her, vi skal tjekke området, hvor det kommer bagfra os. En mand her. Så kan du lige holde positionen. Storm, jeg er her. Ja, jeg fik dig! Der er også en lige fremme. Jeg rykker. 4. Jeg skal have her, mand her. 4, vi skal hen og have dem der lige nu. Tjek derinde. Ja, der er ikke nogen rigtig vej, man kan krydse her for at komme derover. Ja. Ramt! 4. 4. 4. To sekunder, jeg vil lige have dem her. 4. Du ramt. Nej, du rammer mig ikke. 4. Tjek bagud. 4. Dæk mig. Ryk der. Jeg vil lige have en mand herinde. 4. 4. På den anden side, der er masser af død heroppe. Du får en død der. Ja, jeg har nogen hernede ved enden med den blå bil. De er døde, der står døde dernede. Død mand? Ja. Okay, han er død. 4. Det var en død. Ja. Igennem morgen, kom. Lukas!
Og 4. 4? Okay. Fuck mig, mand. Vi har kender lige derude, og en masse. Er du holdleder? Ja, jeg holdt det. Fuck. Er han død derinde, ham der? Indendørs, så er der en. Vi har en klokken 6 for dig i stilling. 50 meter, ligger han er 4 drej. Det er så sikkert din rør. Prøv at se, om du kan tage den. Fire. Er der holdt 4 der bagved? Er der holdt 4 der bagved? Ja. 4. 4. 4. 4. Godt. Der er ingen blå der. Hvad holder du? Hallo, kom her. Giv mig, tag nu døren. 4 her. 4. 4. Jeg ved, der er en derinde. Ja. Jeg har skudt dig. Jeg har lige skudt dig. Jo, jeg har. Jeg ramte dig på vesten. 4. Nej, jeg ramte dig. 4. 4. Du er død, ja. 4. Ja! Ja! Hvem står i blå der? Pas på døren. Er du ramt? Er du ramt? Jeg er ikke ramt. Nej, okay. Ind i døren, drenge! Og til venstre for døren. Jeg kan ikke tage ham der. Så bliver jeg selv skudt i ryggen. Ja, i ryggen! Drenge, ryk frem! Ja. Det kan du godt. Stop. Ryk til. 4. Op og så hen til højre med ryggen til mig. Er du klar? Nu, go. Længere. Super, tak. 4. Står der en lige der? Vi skærmer ham derinde. Nej, han er 4. Hvor mange 4 er vi? Dreng. Hvor mange 4 er vi? Har vi nogen, der går om bag? Hvad sagde du? Der kigger også en gruppe i ovnen, vi vil ikke gå lige nu. Okay, kom, vi kan gøre som i ovnen. Okay, jeg tror, de kommer om bag fra. Eller går om bag. Er I 4 derinde? 4. 4 ind i næste rum. 4. Nå. Så har jeg nogen. 4. Kom så 4. Er du sikker? Sikker? Nej, han er dum. Jamen, er det sikkert? Nå, 4. Det valgte jeg selv. Der er 4 bag os. Ryk frem ind i næste rum. 4 der. Er der nogen der? Ind i her. Fire. Han er med skjold, han død. Drenge døren.
Derinde i døren. Jeg tror kun er her tornado. Spær. Tag lige den dør. Tag døren. Gå herhen sammen med mig. Ja, død. Jeg skal lige have den tornado med. Død. 2 stykker mere. Vil du også gerne have et telt, Nej, det skal jeg ikke have. Ses. Ja. Ja. Hvad nummer? Hvad nummer var han? Fire. Ja. 4. Ja. Jamen, jeg troede, du var på et andet hold. Jamen, han er ikke på noget hold, når han er død, jo. Nej, jeg mener min ven. 4. For helvede, David. Jeg vil skide bukserne. En her. En her. Ja, I går derind. Hold 4 herinde. 4. Nogen døde? 4, kaptajn, kom her. 4. Wow. Jeg troede, det var 4. Undskyld. Hvor er han? Fire. helvede. Ja. Blå der. Kom nu. Hallo, dreng. Dreng, blå der. Kom nu. Nå. Ja, jeg skal lige have nu med ind i blå der. Hvorhen? Hvor er død mand? Det tager jeg ude af marken til, jeg tror ikke, du kan fætte den. Eller du kan prøve. Kom, blå der. Dreng, blå der. Kom, blå der. Nej, jeg skal kraftedeme ikke gå forrest. Nej, jeg følger dig. Blå der, kom. Spiller slut. I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause.